og velkommen til en helt ny video. Ja, der sidder vi her. Meget fint. Det kommer lige til at være sådan her. Sådan her. Ja, jeg sidder her og har en god udsigt her. Og lige derhen, der sidder min kanin. Ja. Så lige der. Lige der. Og så har min hund lige derhen. Han er bare sådan lidt doven i dag. Ja, i dag. Det er han altid. Nå, men altså. Ja. Lad os komme i gang med nogle spørgsmål. Første spørgsmål er pizza vs burger. Det er sgu nok burger, tror jeg. Jeg siger fem bare, det er burger. Det er burger. Ja. Er du nogensinde blevet mobbet? Altså, er jeg nogensinde blevet mobbet? Nej, det tror jeg ikke. Næste spørgsmål. Hvem min bedste ven er? Min bedste ven er Simon. Jeg håber, du ser med, Simon. Det gør du. Det ved jeg, du gør. 3 personer, jeg må få med på en øde ø. Der er så mange vælmeldelser, det kan jeg fandme ikke beslutte mig for. Lav en scene fra din yndlingsfilm. Ej, altså. Du er så uhøflig. Siger du, jeg er uhøflig? Du er uhøflig. Og det var selvfølgelig ikke noget fra en rigtig film. Det var bare noget, jeg lige fandt på. Hvis I vil se flere videoer, hvor min hund kan tale, jamen så synes jeg, at jeg lige skal give den et like. Og det her spørgsmål, det var faktisk det sidste spørgsmål. Men nu er der ikke flere spørgsmål for i dag. Hvis I er ny, ask me, like. Hvis I synes, jeg skal lave flere videoer med min hund, så giv den også et like. Og hvis I synes, det var skide dårligt, og jeg skal lade være med at lave flere videoer med min hund, så giv den et dislike. Ja. Yeah. Og I kan også subscribe. Og skrive en kommentar. Du kan skrive videoforslag nede i kommentaren. Ses.